tænker det som sådan en, altså en dansk hvad, sådan national arv, ikke? En stor kanon, ikke? Og så tænker jeg, ja, jeg ved ikke, om jeg tænker så meget. Jeg tror mere, at jeg bare bliver varm indeni. Det er jo en fuldstændig unik, enestående kunstner, som har leget med ordene og givet os så meget på den konto. Jeg tror, det er det, andre mennesker har, når de, hvis man er meget royal, og så ser dronning Margrethe, så tror jeg, det er den samme fornemmelse. Jeg har bare den fornemmelse med Robert Storm Petersen.